Fredag starter årets Ringet af fest i Sønderborg. Og allerede nu, så er Ringet af pladsen ved at blive forvandlet fra en bar græsmark til en gigantisk festplads med alt, hvad der til hører. De første teltholdere var tidligere oppe her tirsdag for at gøre klar til fredagens Ringet af fest. Og Sønderborg Nyt mødte Steven fra Heidis Bierbar, der står bag Lansen. Bag mig, der har vi Lansen. Og i år, det er det Heidis Bierbar, der overtager den fredag og lørdag. Vi kører all in, som man kender Heidis Bierbar, med store skummende fadøl, piger og fyre i tolertøj. Vi har tænkt os at fyre op for den vildeste tolerfest, både fredag og lørdag. Fredag så vil vi tage let all you can eat, og lørdag, jægergryde. Som altid er der masser af musik til ringet af festen i Sønderborg. I Body Holly-teltet er der DJ-musik, Top 7 og Barco Brothers, og i hesteskoen kommer blandt andet Sushi og Leo, Sko Torp og US 3. Også i Lansen er der masser af musik og underholdning. Men vi har tip-top, der kommer underholdet under maden. Der vil være løbende konkurrencer, der vil være nogle games i teltet. Og fra kl. 21, så er det Top 7. Ja, uafbrudt musik, 9 timer. Det vil satse på. Selvom Ringet af pladsen ikke ser ud af meget her 3 dage før Ringet af festen går i gang, så skal alt nok være klart og på plads, når dørene åbnes til årets Ringet af fest i Sønderborg på fredag. De næste par dage, det bliver travlt. Teltet er tomt. Der er ret tomt på pladsen i det hele taget. Men de næste par dage, så kommer til at ske ting og sager.